Da jeg blev født, blev jeg født med fatal alkoholsyndrom, fordi at min mor var narkoman og alkoholiker. Det skader barnet. Det skader barnet. Rigtig meget. Rigtig meget. Ligegyldigt, hvad de drikker eller tager sår for, eller ligegyldigt. Ja, og det, de kunne få ud af det, det er, at der sidder sådan to som os nu, der kan læse og skrive, og det er jo synd for os. Mm-hmm. Ikke? Jo, det er det. Virkelig synd. Ja, det var så her. Svend Gyldenskolen, jeg gik på. Jeg kan huske, at jeg sad i vindueskarmen altid. Og jeg ikke havde nogen venner. Og det var altid mig, der blev holdt udenfor. Og ja, jeg havde ikke rigtig noget samvær med de andre. Jeg gik altid for mig selv. Altså, hvis jeg begynder at græde, så kan jeg ikke styre det. Altså, så græder jeg bare. Jeg ved med at græde. Og så... Og selvom jeg sidder og siger til mig selv, slap nu af, du kan godt det her. Det kan jeg ikke. Min hjerneskade, den gør, at for mange mennesker rundt om på en gang, det kan jeg ikke klare. Man kan godt forlange noget af mig, selvfølgelig kan man det. Men du skal ikke give mig for mange opgaver på en gang, det kan jeg ikke overskue. For det første, så har jeg ikke noget filter. Og det gør, at min hjerne ikke kan sige fra. Så det gør min krop i stedet for ved at give signaler om, at nu er det for meget. Og det gør det ved, at jeg får rystet sig i min krop. Det starter i benene. Og hvis det så bliver værre, så går det ud i hele kroppen. Og så er det, at jeg ikke kan styre mine ben længere. Available now on iTunes.